Jeg har fundet nogle ting frem, som jeg gerne vil vise jer og fortælle jer lidt om. Jeg har rykket udenfor i dag, fordi det er så dejligt vejr endelig her i Danmark, så tænker jeg endelig lige vil udnytte det lidt. Så jeg vil starte med at vise jer denne her skønne bluse, som jeg købte i H&M, inden jeg rejste til Kroatien. Jeg glemte faktisk selv at få den brugt dernede, men den havde ellers været super skøn at have på dernede. Meget luftig og skøn med de her frynser. Jeg mener ikke, at den var særlig dyr. Se, dernede i Kroatien, der købte jeg så den her kjole her. Super skøn fra Topshop af. Den koster vist normalt 20 euro, men den var sat ned til halv pris. Og den er simpelthen bare vildt flot i farven. Så sidder den bare rigtig godt på en. Ja. Så sådan en her, den vil jeg bruge til sådan nogle ballerina-sko for at gøre den ekstra fin. Man kunne selvfølgelig også tage nogle høje stiletter på. Sort passer jo rigtig godt hertil. Også nogle cremefarver. Hvid. Men den er i hvert fald rigtig fin i farven, og jeg ved bare, at jeg vil få den brugt rigtig meget, også fordi at den har lange ærmer, så du kan både bruge den til vinter, og du kan også bruge den nu her, hvor der er super skønt vejr. Sådan en her købte jeg i går faktisk i genbrugen. Jeg tror den kostede mig 15 kroner, og den er bare super skøn. Jeg kan lige prøve at se de fine detaljer, den har med roserne og de små blomster og bladene hernede. Den er virkelig fin. Broderinger heroppe også nede i bunden og ved ærmerne. Og så er der også nogle fine roser her. Den er i super fin stand, og har jeg tænkt mig, at jeg vil bruge den som en kjole, for den er rigtig lang. Så bare et par høje sko på og en taske, så kan man godt lige style den her. Selvfølgelig også en hyggebluse og bare til at tage over, når man har det lidt koldt, eller på en sommeraften, eller ja, hvis du skal ud og grille med nogen, så er den jo god at have med, hvis det er, at du kommer til at fryse lidt. Så jeg købte denne her orange kjole fra H&M. Rigtig sommeragtig. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav for den, men den var i hvert fald ikke særlig dyr. Så har den sådan en fin lomme her, spænder du den også. Jeg kan også bruge den som en t-shirt, hvis jeg har den inde i på bukser. Fordi at den er meget tynd i stoffet, så det gør ikke så meget. Selvom man kommer lige til at se lidt større ud, men altså, den er rigtig fin på, og I har jo også set den på et dans, så I ved godt, hvordan den sidder. Den kan man selvfølgelig også bruge med et par høje sko, men også et par Converse, for at gøre den helt dejligt afslappet. Så har jeg købt mig denne her fra Zara af. Eller jeg har faktisk fået den af min kæreste, dernede i Kroatien. Den er meget Mad Men-agtig. Super fin, og den sidder bare som den skal. Så farven, den er bare rigtig skøn. Det er bagpå. Den dybe udskæring, det ved I, jeg godt kan lide. Men den er også bare rigtig flot. Ja. Så den sidste her, den købte jeg i genbrugen i går også. Jeg elsker meget sølv og guld og sådan noget, fordi det er bare lige mig lige på tiden. Og så jeg lige den her, den er meget speciel. Den skal også ses på, fordi lige nu der ser den ikke særlig flot ud. Men hvis du har den på, sidder den altså meget bedre, end man tror. Og så kan jeg godt lidt lide, at den har lange ærmer, så man kan både bruge den med lange ærmer, og man kan sådan rulle den op til 3/4. Jeg kan lige se den her i stoffet. Den er meget speciel. Så kan jeg godt lide, at den har rullekrav. Det gør den sådan lidt anderledes igen. Det ser rigtig godt ud. Jeg har altid haft noget for rullekrav, og jeg synes, ja, det ser bare godt ud, elegant. Min mor, hun har altid brugt sig rigtig meget om rullekrav, og jeg tror lidt, jeg har det af hende. Har det fra hende, fordi hun elskede at gå med rullekrav, og jeg tror, der smittede lidt af på mig. Men den er jo super skøn, og I skal nok få set på dagens outfit-billeder med den, fordi at den sidder meget bedre på, end den ser ud lige nu. Og så elsker jeg altså bare, at den er rullekrav. Det gør den sådan lidt ekstra speciel. Og så kan man sagtens bruge den til et par shorts nu her til sommer, fordi den er meget luftig. Vinden går lige igennem, fordi stoffet er rigtig tyndt. Så du kan sagtens bruge den nu her til et par shorts og et Converse, en sort task.
Du kan sagtens bruge den med en nederdel over. Du kan bruge den til vinter, igen fordi den har jo rullekrav, med et par sorte bukser og et par høje sko, eller ja, for den sags skyld bare et par lave sko. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid har et eller andet med høje sko. Ja, det er vist bare det, jeg går mest i, for jeg er så lille. Men det var faktisk bare det, jeg ville vise jer. Vi skal nok få det hele set på dagens outfit senere. Hej!